Som forældre elsker man jo sine børn ubetinget. Sådan skal det selvfølgelig også være. Jeg forstår ikke at tale om, hvis man har børnebørn, så er de mennesker overalt på verden. Og sådan skal det jo også være. Det, der er vores pligt i kommunen, det er at sørge for, at børnene har det godt, gode pasningsmuligheder, gode opvækst- og trivselsmuligheder. Det er afgørende. Det er vores børn, jeres børn, som skal blive fremtiden for vores by. Derfor har vi særligt og stort ansvar her. I skal trygt kunne aflevere børnene i pasningstilbud i Odense. Desværre må jeg sige, at siden valget i 2005, så er det halvt gevaldigt med vores pasningsgaranti. Der er pres på, dagplejerne under pres, vuggestuen under pres. Ja, vores dagplejere, de er presset ud af at skal passe 5 børn hver eneste dag. Ja, det lyder måske umiddelbart ikke så meget, men 5 børn hver dag, der skal skiftes, have mad, sove, der skal bustes, de skal trives, de skal have det godt. De skal være trygge ved, at de er en god varetægt. Det er svært. Vi arbejder på at skubbe bagpå, at vi nu får bygget nogle vuggestuer. Det er det, der er brug for så gode forhold for børnene som overhovedet muligt. Det vil vi arbejde på. Så vi som forældre, som voksne, der skal tage ansvar for vores børn, sikre, at de har det godt. I skal vide, at vi som socialdemokrater har det som høj prioritet hver eneste gang, vi skal dele pengene ud. Og det vil vi fortsat have. Børnene er vores fælles forudsætning, vores fælles ansvar. Dine børn er vores børn.